og velkommen til Viborg Helsepraktik. I dag har vi faktisk valgt at sætte lidt fokus på læber, så jeg vil vise, hvordan man hurtigt laver en lækker sommerlæbe. Jeg har en lip liner, en læbestift, og så har jeg valgt at bruge en gloss til at slutte af med. Jeg starter med lip liner, som jeg kører langs læbekanten. Og det gør jeg egentlig meget let her. For bare lige at skabe kanten her. Og når den er sat på, vælger jeg at gå ind og tage læbestiften her, som har en fantastisk pensel at sætte den på med, så den kører langs læbekanten. Så har vi farven her på, for lige at slutte af og give den lidt shine her til sidst nu, hvor solen også er fremme. Vælger jeg at køre lidt gloss på her. Og sådan med 3 lette ting laver man faktisk en dejlig sommerlæbe.